jo. Er de hjemme i Stockholm? Så skal vi køre til venstre. Vi er på vej ind mod Operatunnelen. Vi er på vej mod Moss og Svinesund. Oslo er Operatunnelen 4,6 kilometer. Den har jeg også set på YouTube, den her video. Den tunnel har jeg også set på YouTube. Ej, så får vi lov at prøve den i virkeligheden. Nej, virkelig. Ej, nu kommer der flere spor. Ikke i tunnelen. Vi er jo her på Tjeselommen. Ved du det? Nej. Stockholm, Göteborg. Ja. Så tager vi en frafkørsel. De andre to tunneller, de andre tunneller fortsætter mod Trondheim. Den vej. Ja. Det var den helt rigtige vej, vi kørte. Hvad? Det var den helt rigtige vej, vi kørte. Det var kun dejligt. Nej, jamen det er jo det der, man er ved opgraderinger, hvor vi er før. Men, Det var dejligt her på Villebrønd. Vi kørte. vi sælger, skal vi lave det.